sæt holder sig forældre. Ja, det er bare lidt fint, at der ikke er så meget forældre. Var der mål? Jesus, mand. Det nåede jeg ikke at få med. Nej, nu må I lige styre jer. Oscar, han kan godt lide jeg tror, var det Oscar igen? Han kan godt lide det der overraskelsesmoment. Hold da kæft, mand. Var der mål igen nu? Nej. Jo, jeg når lige sådan, jeg kan næsten følge med derover. Men det er, du skal faktisk... Ja, man kan jo ikke rigtig... Lidt længere væk, ikke? Ja, men når vi nu kender resultatet, så er det jo... Så betyder det ikke så meget. Næste kamp er B1 mod Solrød K1, og det er B1. Jeg ved ikke, hvor meget man kan se af det her bagefter. Skyd! Ham med lysholdet, så jeg har set udendørs, så er altså ret skarpt, gør det? Ja, ja. Den var over. Ja, de skal til at begynde at spille lidt. Ja, det er de overmodige. Yes. Den var også i mål. Det var lige roligt. Var det Karl Oscar igen? Ja, Anders igen. Vi glemte, at det ikke sagde det. Var det ikke det fjerde? Serena Laurits. C2 sidste minut.
Og der er 4-0. Det var ikke noget med en gammel skulle komme ned over afgjort. Der er bare lige brugt her til at få det flot. Så var den der igen, ikke? Hvem var det? Det var Bastian, eller hvad? Ja. Det bliver tenniscifre i dag hele vejen igennem åbenbart. Det er sgu helt vildt der. Ja. Ja, de har også fået lidt sans for at spille indendørs nu. Det havde de ikke rigtig i starten.